Bust the Canadian Duck. Og jeg har lige skudt min første fjende, eller en af mine fjender ned. Jeg er en ace pilot. Uden lige. Jeg flyver i min dejlige Spitfire. Og ingen kan tage mig ned. Nu skal jeg vise jer, hvordan man flyver. Fjender forud. En fjende i dag taget ned. Og alene den ged. Target acquired. Targets acquired. Jeg er klar til at se noget fantastisk flyvning. Hjælp din kammerat. Sådan. Second kill of the day. I am the best. Nu vil jeg vise jer, hvordan engelske piloter flyver. Got one more. I'm taking goddamn fire. Jeg kan ikke se med mit bagspejl. Got one more. Cause I'm the best. I'm the best ace pilot in the world. Let's do this. Efter vores fjende her. Jeg tager beskydning bagfra. Undvielsesmanøvre i gang sat. Præcision her er ikke, hvad den har været. Jeg tager beskydning bagfra. Og jeg fik et kill til med ham, jeg skød på før. Am the best. Whoa. Vi har en fjende lige på halen. Vi der bare skyde på ham der i stedet for, så vi fik. Lad os sætte ham i. Oh god! What the fuck? I can't see shit. Ah. I survived! Yeah!